Nå, goddag og velkommen til Vækselpartiet. Vi har fået et læserbrev. Fra Henriette. Og Henriette skriver, at hendes bord derhjemme, det er så kedeligt. Og det har vi herinde på Vækselpartiet en rigtig god idé til. Man tager en hammer. Kan du se en hammer? Lige der. Okay. Ja. Og så tager man smagen her. Og så skal man lige på. Ja. Virker den. Mm. Nå. Og posten alle de flotte steder, så kan blive rigtig flot. Få det hele med, ikke? Og så kan se, at der er lidt maling der, men det gør ikke mig. Så stiller vi den tilbage igen. Så har vi så den her. Kan du se der? Den her, tape. Den er fast. Ja. Tape. Gaffetape, det redder alt. Så sætter jeg rigtig flot på. Det er en rigtig flot borddekoration. Og hvis du lige har den her, så kan du se den. Jeg kan lysne lidt under.